Han kræfter rundt hele planten efter den. Så skulle du gav mig det bare nøje på. Jeg hader det her map. Men så er SV bare så klap i. Man skal ikke sætte sig til andre sådan noget. Hvor er det musik, mand? Du skal klap gå i og tage dig roligt. Det er svært at løbe på. Jeg vil hellere have noget med nogle lækre fyre. Vil du hellere have nogle lækre fyre i, siger du? Nej, for helvede, det er ikke det, jeg siger. Jeg vil hellere have de der dyr i. Dem der dyr, der er i. Den der sidste map, der var meget bedre. Ja, det er egentlig også godt. Altså, jeg vil hellere have det sidste map. Jeg ved det godt. Men... Så skriver jeg TV, hvis det er noget. Så er det fint nok, det altså. Jeg kunne også godt lide Predator. Jeg kunne godt lide Panda Blue til Mamma. Godt til dansk træk. Han åbner sikkert snart. LOL. Der er åben ind. Kom nu. For helvede. Ej, jeg lover. Det er meget flot, du ser en bold. Nu kommer sådan bare med det samme igennem, nu skal jeg op over hovedet. Det er jo så godt, da. Hvis nu kommer zombie, så skal jeg hjemme og holde her. Jeg siger, lige holde øje, så kommer zombie her, så skal vi holde det. Skal I? Han er slut, jeg løber videre. Der kommer her, udsat bold, så skal jeg til hjælp. Har du ro? Okay, jeg hjælper. Okay, jeg venter på jer. Nej, du skal bare følge efter mig, så går vi. Usain Bolt følger efter mig, så går vi over nakken op på taget. De andre kommer ud til os. Ja, altså I kan bare trække jer så. Ja, så er det nok der nu. Baron, har du fise? Den er failet. Hvad? Har du fise? Nej, det er mega... Det er mere... Det er... Nå, men mit værkel. Nej, okay, så ordner jeg lige. Nej, det er din penge er bedre. Bare ja, det. Hej bare. Jeg finder ud af, hvad problemet var. Er I kommet forbi, hvad den hedder? Kom. Skund dig, broen. Skund dig. Bag dig. Jeg har set det. Okay. Kom op, Baron. For fanden, der er sådan noget af det ikke. Nej! Jeg synes simpelthen næste kom bare. Det skal jeg så svare for. Au! Ej, det er meget bedre, ikke? Dø, Baron. For spændende. Det er jo hele vejen fra ny. Det værste med mavet. Baron, har du fise? Ja, det værste med det her map, det er, hvis man falder ned, så skal man se bare så. Nogle gange så lidt frustrerende, at det er hver gang en, der siger sådan noget dumt, så dig bare. Nå. Nej, vel. Ja, jeg tror, de skal tage med zombier. Nej, han er... Lad os bare starte. Den sidste er. Bare start. Stille. Jeg skal lige sige noget til Baron. Jeg skal lige sige noget til Baron. Baron, har du karse? Du lader som om du siger noget, der er vigtigt, så også alle 80 stille. Har du frikandeller? Har du korneller? Det er da vigtigt. Altså, jeg bliver altså lige nødt til at mute dig. Nå, altså hvis du ikke har det, så er du bøse. Jeg fatter ikke engang, hvad det er. Okay, mute mig. Har du siddet i stok, eller hvad? Det er ikke normalt længere. Det er et eller andet. Det er de folk, der vælger våben. Ja, det er unforgiven. Så siger vi det. Unforgiven. Det er sheep, der er skyldig af... Det er sheep, der stokker. 2 af 3 er hoppe lige ud. Så kan vi også lige... Så kan vi lige få, hvad det her... VIP. Nej, fuck, der er ikke nok zombies. Mange zombier skal der gøre der. Baron, jeg har aldrig blevet muted. Jamen, så skal der kun være 2 seed. Det skal kun maksimum være 2 seed her. Det var også derfor, at det skulle smide sig ud over. Ja, men altså, hvis man vinder det via ego, så får man selvfølgelig ikke det. Så får man jo tjent, men man får banen.
Slå hen i ego, så får man det, så får man danse, for at du skal ind med kart. Skal jeg så forfra igen? Det er bare F5 jo, altså det er jo ikke sådan I to. Der er kun en zombier. Så kan vi ikke slippe ud, at han bliver ved med. Nej, lad os sige bare, hvad han kan bare ikke danse, det er en der ved. Ved med at smide våben op på propellen, så vi bliver stok. Jamen det Jamen altså... Chips, der bliver ved med.